Web er sådan et multimedie. Det kan bimle, og det kan bamle, og det kan gøre det på mange måder. Men det, hvis man bare tager internettet og sammenligner, eller web og sammenligner med print eller tv, jamen så er det, der web kan, det er, at det kan være interaktivt. Og det er derfor, at skal man sige, de gode koncepter, uanset om det er på hjemmesiden eller i en reklamesammenhæng, jamen de bedste, de vil være noget med det interaktive element, fordi det er det her medie kan. Det er det der med at bruge mediet til det, det bedste. Og det kan man sige, når vi har, altså det der er forskel på en tv-seer og en PC-bruger, men det er det lidt for tærske, men det er det at lean forward, lean backwards, hvor man kan sige, at hvis du er fremadlænende, jamen så er du i kontrol, du er i dialog, og så gider du ikke sidde en halv time lige pludselig og kigge dødt ind i skærmen. Du er mentalt, altså du er i et andet mode, hvorimod at hvis du sidder foran tv-apparatet, altså så vil du til hver en tid læne dig tilbage og slappe af og se noget længerevarende. Hvis du tager sådan inden for reklamekommunikation, så er jeg sikker på, at nettet skubber på i en retning, der hedder, at man bliver nødt til at være meget mere relevant i sin kommunikation med modtagerens øjne. Hvorimod man kan sige, en typisk tv-reklame råber og skriger og er lækker og sjov, men det er envejs kommunikation, man får den råbt i hovedet. På nettet, der er det lagt op til, at hvis man skal have folk til at engagere sig, så er der altså brugeren, der bestemmer, om man vil engagere sig. Og det vil sige, at den første barriere for at få en form for kontrakt, jamen det er, at brugeren finder en interessant. Og så er vi over i, skal man sige, reklametyper og kampagner og tiltag, der i virkeligheden er mere mediemæssig karakter. Hvor man gælder om at være, altså, man skal blive fundet interessant. Hvis man bliver fundet interessant og værdig, så gider godt en forbruger eller en bruger engagere sig i en. Og det bliver det, man skal altså, arbejde med i skal man sige, moderne kommunikation med nettet. Det kan godt være, at virksomheden ikke vil, og de vil stride imod. Men jeg er helt sikker på, at de kommer til det. For det er ikke det her, skal man sige, med internettet har man fået et globalt eller skal man sige, et sprogbegrænset, hvis man så siger, at det foregår på det danske sprog, men stadigvæk, at man har fået et netværk, som er udbredt til alle. Det vil sige, at ens kunder snakker om en, uanset hvad. Det har de altid gjort. De har måske ikke været klar over, at de kendte hinanden, når de mødte hinanden på gaden, og derfor har de ikke snakket. Men nu har de mulighed for at finde hinanden, og de finder hinanden i langt større omfang, end vi har været vant til. Og de vil snakke om en. Og så det vil de gøre, uanset om vi synes, det er sjovt eller ej. Så kan man sige, at verden bliver på den her måde mere og mere transparent kvæg internettet, og det bliver du nødt til at tage ved lære som virksomhed. Altså man er nødt til at gøre, langt højere grad at gøre, hvad man siger nu, end for bare 10-15 år siden. Og det kommer til at få rimelig stor indflydelse på både, hvordan vi leder virksomheder og udvikler virksomheder og laver vores markedsføring. Og det er kun lige begyndt. Hvis man bliver konfronteret med det, så er de færreste umiddelbart glade for en reklame. Og til det samme, hvis der kommer en reklame midt i en film, så er det irriterende. Ikke? Og sådan vil det jo være med mange former for reklamer. Så man kan sige, taget i den kontekst, jamen så er det de færreste mennesker, der synes, at reklamer er noget positivt. Men når det så er sagt, så kan man sige, så kan internettet, der kan man jo begynde at placere reklamer i en kontekst eller mod en brugergruppe, der gør, at brugerne virkelig opfatter sig noget positivt. Og man skal ikke, altså hvis man tager fat i, kan man sige, den gode gamle telefonbog, eller telefonbogen på nettet, en guldsidetjeneste af en eller anden art, jamen så er det jo stadigvæk, og så er det, selvom man søger i reklamer, så er det jo man får et positivt svar, man får det, man leder et telefonnummer på en tømrer, eller hvad det er, man nu står og mangler. Når det er et interaktivt medie, og det er et medie, hvor der bliver lagt op til dialog, så er det også bare ekstremt vigtigt, at hvis man lægger op til dialog, så tager man den seriøst. Det værste, man kan gøre, altså det der, det et godt eksempel, det er jo Helle Thornings blog, hvor hun er blevet hånet for, der var masser af indlæg ind til valgkampen, og den sidste dag på valgkampen, der var så der, den sidste indlæg var der, og sådan stod den her skilt i måneder bagefter. Ikke? Og den rammer hende som en boomerang i nakken. Altså man siger, hvis man lægger op til interaktion og dialog, så skal man altså tage det her, så skal man gøre det seriøst. Det vil sige, at altså, stiller man et spørgsmål og forventer et svar, jamen, så skal man også huske at sige tak for svaret og reagere på det i et eller andet omfang.
Jeg mener, det var MSN, der fik lavet en case sammen med McDonald's. Det var i hvert fald et af de store netmedier, der fik lavet en case med McDonald's, hvor man siger, det var meget offline-agtigt. Altså, det var noget mad, der skulle sælges. Og der kan man sige, dokumentere nogle helt klare effekter af annoncering inden for forskellige timeslots, hvordan det kunne flytte burger i konkrete butikker, hvor du begynder at lave sådan en kombination med postnummer og hvor brugerne er og så fremdeles. Der er ingen tvivl om, at nettet, altså skal sige, problemstillingen med nettet, det er, at når det er så målbart, så bliver det meget hurtigt, skal man sige, et spørgsmål om, hvor mange produkter har man så solgt direkte på nettet. Og det kan man, hvis det er tale om et digitalt produkt af en eller anden art, så kan man godt sælge det direkte på nettet. Der er mange ting, der ikke kan sælges direkte på nettet, eller giver mening at sælge direkte på nettet, men man kan sige, som kommunikationskanal så til markedsføringsbrug, jamen, så virker det også til skal man sige, andre former for budskaber. Det, man kan sige, det kan bare ikke måles på samme måde. Så det er jo sådan med nettet, som det er med alle skal man sige, reklamekanaler. Jamen det er jo, de kan bruges rigtigt, de kan bruges forkert. Og det gælder mig selvfølgelig om at bruge den købte medieplads bedst muligt. Men der er ingen tvivl om, at nettet kan bruges til at sælge ja, stort set alt. Det, der, skal man sige, der er interessant, det er jo også, at det her medie er så relativt målbart. Og det vil sige, at kvæg målbarheden, så tror jeg, at man vil blive hurtigere til at lære at gøre ting rigtigt på nettet i forhold til så mange andre mediekanaler. Fordi hvis man en gammel dag, det gør man jo stadigvæk, trykker en brochure, men det er svært at vurdere, hvor god den brochure er. Man kan lave nogle interviewer eller fokusgrupper på indhold og så videre, men det bliver ikke så eksakt. På et internetsite, der ved du præcis, hvor mange, eller i hvert fald mulighed for at vide præcis, hvor mange har klikket på hvilken del af dit website. Og hvis du kigger på de tal og begynder at arbejde med de tal, jamen så lærer du ret hurtigt, hvad det er, folk stemmer med fingrene, så at sige. Og så er det nærliggende at tage den erfaring, man har med sit nuværende og bruge fremadrettet. Og det gør, at man lærer sig alt andet lige. Jeg tror, man kommer til at lære hurtigere at bruge nettet bedre end skal sige, siden Gutenberg og trykningen.